Fordi når vi først har gang i bobehandling, så ved vi godt, hvordan vi skal sikre det. Så er det sådan en rimelig regelret efter loven. Uddannelsen af det første hold akutassurandører er i fuld gang. En af de vigtigste opgaver for assurandørerne er at kunne rykke hurtigt ud, når sorgen opstår, uden ventetid. Jeg tænker det lidt som en falckredder, som kommer ud og er på skadestedet, hvis der er en, der kører galt. Jamen, så er man med fra starten af, og så lærer man andre overtage på et tidspunkt. Jobbet som akutassurandør indeholder langt mere end den traditionelle bedemandsfunktion. Jeg kan rigtig godt lide det ved, at man ikke bare sådan slipper folk, når begravelsen ligesom er overstået. At man følger op på at høre om, hvordan folk de så har oplevet selve begravelsen, og hvordan de så har det efterfølgende. Man prøver at skabe en åben dialog. Det er jo værktøjet i virkeligheden. Og forsøge at få skabt den gode samtale, som vi har snakket om tidligere. Få skabt platformen for den, og få aftalt de her spilleregler, der skal være på plads, for at vi overhovedet kan lave den samtale. I løbet af de 2 år, som undervisningen forløber over, får eleverne blandt andet indlæg fra en lang række fagpersoner, der har hver sin indgangsvinkel til de menneskelige og praktiske udfordringer, der opstår omkring et dødsfald. Især kommunikation, og lære at tale med folk, og lære at håndtere konflikter, og lære at bearbejde sorgen. Og sorgen er selvfølgelig en af de ting, som vi har meget i sinde, fordi der tror vi, at der er et sted, hvor vi kan gøre en kæmpe stor forskel for ligesom at hjælpe. Ikke at vi skal gå ind og blive psykologer overhovedet ikke, men der er en stor del, som kan få hjælp af, at vi lige tager fat i dem med det samme og kan have tid til at lytte til, hvad de nu har at fortælle. Derudover så har vi jo en masse praktiske ting. Der har været en advokat forbi og forklare omkring skifteretsting og hvordan man arver, og hvordan det hele det er bygget op på den led. Akutassurandørerne er også klædt på, så de kan vejlede og bisidde folk, når det handler om for eksempel salg af boliger, forsikringer, afmeldinger hos det offentlige og lignende. Og det er der, jeg tror, vi kan være meget konkrete i forhold til, at det er fokus det her. Vi skal finde ud af, hvor skal vi sætte fokus hen, for at få den her familie hjulpet videre bedst muligt. Det synes jeg er rigtig vigtigt i forhold til det her. Fordi det kan jo godt være en rigtig stor mundfuld for folk at skal til at tage stilling til de ting, især hvis det har været pludseligt udsfald. At vi så hjælper med det, og folk de bare kan koncentrere sig egentlig om at bearbejde sorgen og forholde sig til det. Lederen af kursuscentret på Uddannelsescenter Holstebro er glad for at lægge hus til undervisningen. Det vi gør, det er jo rent faktisk, at vi lægger en ramme og stiller en ramme til rådighed, som de kan arbejde ind i. Men det er jo dem selv, der skal skabe succesen. Og det giver vi mulighed for her. Altså vi kommer ikke med et færdigt produkt, hvis du kan bruge det udtryk og sige, sådan her skal du gøre, hvis du skal ud og være akutassurandør. Det her er en proces, som vi ligesom er med til at få til at fungere. Og det er egentlig det, jeg er stolt af. I løbet af uddannelsen kommer de studerende tæt på hinanden. Vi kan nemt tage ud og drikke en fredagsøl sammen og snakke om alt muligt andet end død og ødelæggelse. Og det tror jeg også er rigtig vigtigt, hvis man skal kunne bruge hinanden. For der kommer helt sikkert oplevelser, hvor at det ikke er så sjovt. Og så er det rart at kunne vide, hvem det er, man snakker godt med. Og det føler jeg i hvert fald, at vi alle sammen kan. Heidi Neumann er ikke i tvivl om, hvad uddannelsen som akutassurandør har betydet for hende. Det synes jeg har været en personlig udvikling af mig selv, for at gøre det sådan meget simpelt. Ved jeg har udviklet mig selv, så kan jeg også udvikle andre. Man har bedre forståelse for, hvad folk går igennem, når de går igennem sorg.